Hvad er bordtennishold, der spiller i dag? Det er vores pensionistafdeling, som er i gang herude. Vi kommer her hver tirsdag formiddag og torsdag formiddag. Og så spiller vi bordtennis. Vi spiller dubbel herude. Ja. Det vil sige, at der er fire, der spiller om hver bord. Vi har det sådan, når vi mødes her klokken 8, så er der nogen, der har aftalt, at de spiller sammen. Men når vi så kommer til klokken 9, så laver vi det, vi kalder for den sociale omgang. Der trækker vi et nummer, og det betyder så, at der er fire numre til hver bord. Og når man har trukket sådan et nummer, så ved man ikke, hvem man kommer til at spille med. Og så skifter man også marker undervejs. Det betyder meget, at vi kommer til at spille sammen med hinanden på forskellige vis, så de dygtige og de mindre dygtige, de kommer sammen. Det gør vi meget ud af. Hvad er det bordtennis gør for dig? Det gør, at det er jo, går jo hurtigt. Og når man bliver ældre, så er det noget af det, så sker det helt automatisk, det er, at man bliver langsommere. Men når man så spiller bordtennis, så bliver reflekserne, dem bliver man ved med at have. Og det vil sige, at det er en daglig træning faktisk, når man er ude i spilhovedet. Hvad venter I på holdet? Altså det, som vi går meget ud af, det er, at vi laver nogle arrangementer herude. Vi holder selvfølgelig fester. Vi skal have nogle sociale arrangementer. Så vi tager i Østgården, hvor vi laver orienteringsløb og spiller forskellige udendørs spil, og så griller vi derude. Så har vi en julefrokost også, og vi har en sommerfest. Men derudover, så har vi nogle venskabsklubber, som vi laver turneringsarrangementer med. Vi har venskabsklub med Aarhus, og vi har venskabsklub med Odense og med Ribe. Og dem besøger vi så, og så laver vi turnering sammen med dem, og de kommer også og besøger os. Så vi er i gang med sådan cirka en 6-7 turneringer i løbet af et år, fordelt over hele året. Handler det bare om at vinde? Nej, det gør det ikke, men det er altid det sjoveste at vinde, jo. Og det er lige uanset, hvor gammel man bliver. Men vi er lige gode venner bagefter. Og vi spiller også lidt socialt ind imellem. Hvis der er nogen, der er ny, så står vi jo ikke og hakker til dem. Så hjælper vi de nye med at komme i gang, så man får noget spil ud af det alle sammen. Hvad kan I tilbyde jeres medlemmer? Det er rigtig godt for både kroppen og hjernen. Så man kan se, så farer man jo rundt om det her bord. Og man skal også være lynhurtig til at tænke, når man skal aflevere en sav, og man skal modtage en sav. Så det er virkelig godt. Der er videnskabelige undersøgelser, der siger, at sådan nogle 60'ere som os, og 60 år op efter, når vi spiller bordtennis, ja, forlænger vi livet faktisk mellem 5-6 år. Ja. Og der er mange sygdomme, som vi heller ikke får. Vi holder os jo i god form. Hvor træner vi forbi? Går I bare hjem? Nej, det gør vi ikke. Vi tager et bad bagefter, når vi har trænet, og så mødes vi inde i vores lille kantine. Og der får vi så kaffe. Klubben giver altid kaffe efter hver træning. Men hvis der er nogen, der har fødselsdag, så har den, der holder fødselsdag, altid rundstykker eller franskbrød, rugbrød med og pålæg. Og så sidder vi og hygger os inde i kantinen, og så synger vi vores fødselsdagssang for den, der har fødselsdag. Og hvis det er sådan, at man har noget med 0 bagefter eller 5 bagefter, jamen så får man en lille skarp til. Det skal vi også have. Så vi går meget ud af at hygge og hjælpe hinanden herude, det gør vi.